Ya di tinggal sawah. Det er de knoglerne, det må der være. Det er det knoglerne. Er de her fra? Ja. Sjauer. Og det er sjauer. Ja, det er dine sjauer. Ja, man går ned og sjauer. Ja, og ikke prøv at se den der over. Det er noget æg. Wow. Baba! Baba! Du er sjauer. On a bench? Yeah. There's a bench in the... Wow. Is it in the sours? For sale now. For sale. No. Ej, det er så flot. Wow. Sorry. Det er sjovere. Det er sjovere. Er det dine sjovere? Åh, det er dine sjovere her. Ja. Det er her. Jeg ved, hvor langt den er. Den her. Anna! Det er næse. Du har været næsehorn. Det må være en baby, altså. Ja, så er baby, der er T-Rex. Baby, har vi de der raptor lige ja. Åh ja, det kan sjove. Den er kæmpe stor. Ja, det er dine sjove. Ah. Kæmpe sjove den her. Der har de sjove. Er de sjove? Det er sat snore på dem. Der ligner de der, sådan, som er fra Jurassic Park, der pine, der bliver et af dem.